Scan din chip på den sorte firkant. Indtast koden givet til dig per e-mail. Tryk check. Nu er din chip aktiv og klar til brug. Gentag processen med den anden chip og den anden kode. I din e-mail finder du et login, hvor du via en hjemmeside kan reservere vaskemaskinerne. Du kan også reservere vaskemaskinerne fra vaskeriet ved at trykke på reserver. Vælge dato, tidspunkt og ønsket vaskemaskine, og så er vaskemaskinen reserveret til dig. Vaskemaskinen kan sende dig en sms, når den skal tømmes. Det gør du ved at trykke sms, indtaste telefonnummer og trykke check. Husk at tømme maskinen, så den er klar til den næste. Sæt din chip på den sorte brik. Du bliver nu bedt om at vælge program. Vælg programmet på et af de fire taster. Hvis du fortryder, så tryk 4 og vælg et nyt program. Tryk OK på skærmen. Når startknappen lyser grøn, kan du starte programmet.